Hej. På den her video vil jeg vise, hvordan man definerer en vektorfunktion og hvordan man tegner dens kurve, parameterkurven. Og det jeg gør, det er, at jeg laver et matematikfelt, og så skriver jeg f af t, kolon er lige med. Man har lyst til, at der står en vektorpil heroppe. Det får du altså ikke mulighed for her i Inspire, så det må du leve uden. Og så trykker du på den herover, der giver dig en vektor. Herover skriver du så enten ind, hvad x- og y-koordinaten er. Jeg har en fundet på en, der hedder t i tredje minus t, og t i anden plus 1. Og så trykker du enter. Alternativt så har du fundet på at definere x af t som t i tredje minus t, og y af t kan du så definere som t i anden plus 1, og så kan vi definere f af t som x af t og y af t. Og så kan vi jo så skrive den ud her. Den ser selvfølgelig sådan der ud. Jeg kan regne ud, hvad der sker, når t for eksempel er 4. Så får jeg en værdi ud, som svarer til den x-værdi og den y-værdi, som parameterkurven går igennem. Så det kan opfattes som et koordinatsæt med en x-værdi og en y-værdi for punktet. Og så kan jeg også tegne parameterkurven. Jeg tegner den herover og vælger grafer. Og så skal jeg herover for at vælge, i stedet for en normal graf eller hvad det nu er, så skal jeg have en parameterfremstilling. Og her kan jeg så enten skrive t i tredje minus t, og på y-værdien t i anden plus 1. Nu har jeg jo defineret x og t, og det skal være et lille t, men det retter den selv, og y og t. Og så kan I se her som default, der lader den t løbe mellem 0 og 6,24, som jo på en eller anden måde minder om 2π. Men det kan være, at jeg ikke er helt tilfreds med det. Jeg tror måske, at for nogle t-værdier, der er mindre end 0, at den også er interessant at se på. Så typisk sætter jeg den om til enten minus 10 til 10, og så ser jeg, om jeg har nogle huller i min parameterkurve, som jeg ikke er interesseret i. Derudover kan I se, at steplængden er 0,13, og det betyder altså, at for t, der er minus 10, t der er minus 10 plus 0,13, t der er minus 10 plus 2 gange 0,13 osv., så sætter den et punkt, og det ender med, at det ligner en hel kurve. Men den er altså ikke sådan en graf, der er nemt at finde skæringspunkter med x- eller y-aksen eller sådan nogle ting, fordi det her, det er en række punkter med relativt langt imellem, så derfor er nogle af de der lækre features, vi plejer at bruge om grafer, ikke mulige. Men jeg får tegnet den her ud, og vi kan se, at jeg sådan umiddelbart er tilfreds. Men I kan også se, at hvis I hiver længe nok i den her, så kan vi se, at fordi jeg lader t løbe fra minus 10 til 10, så sker der altså på det tidspunkt, at jeg ikke har mere af grafen. Jeg vender lige tilbage til, hvor vi kom fra. Så nu har jeg tegnet parameterkurven for min vektorfunktion, som den ser ud her. Så kan man lave en masse analyser af den, og det vil jeg fortælle om i en anden video.